Hej, velkommen til. Noget, jeg kan gøre for dig? Nej. Jeg kigger bare. Bare i orden. Du ser bare til. Tak. Er der nogle produkter, du kunne tænke dig at prøve? Nej. Jeg venter faktisk bare på en veninde. Vi kan gøre det meget hurtigt. Har du lyst til at sidde ned? Ja. Hvad bruger du selv af makeup? Ikke særlig meget. Ikke særlig meget? Du har jo ret flotte øjenbryn. Skal vi prøve at lægge lidt farve i den? Ja. Mm. Kan vi godt. Du får lige et håndspejl, så du kan se, hvad jeg laver her. Ja. Du har nogle virkelig flotte øjenbryn, så jeg tænker, at vi bare lige kan gå ind og forme dem en lille smule. Okay. Bruger du nogensinde selv noget på øjenbrynene? Nej, faktisk ikke. Er der farve i nu? Mm, du må gerne kigge en gang. Ja. Det er bare sådan en kølig farve, som passer lidt til din naturlige farve. Ja. Og så tænker jeg, at vi tager en lille smule brow gel, bare lige for at redde hårene igennem. Okay. Hvad er så det? Jeg tænker, vi bare lige tager en lille smule matte bronzer. Bare lige for at give din hud en lille smule varme. Mm. Den kan du sætte på her under kindbenene. Lidt op i panden. Så ligner det bare, at man har siddet ude i solen og fået en lille smule farve. Oh. Og et godt trick er faktisk, at du kan bruge den samme bronzer på din øjenlåg for lige at give en lille smule varme der også. Ja. Yeah. Så jeg tager bare sådan en blendingpensel her. Hvis du lukker øjet en gang. Det er så flot, når farverne ligesom kører igennem på hele ansigtet, så man kan sagtens bruge den flere forskellige steder. Hej du. Hej, du får lige lagt lidt makeup. Ja, det gør jeg. Lidt med farverne her. Mm. Hvad får du lagt? Ja, nu, det ved jeg ikke. Vi lægger lidt bronzer for at give lidt varme til hendes ansigt. Prøv på, på øjnene. Det var lige... Ja, det er undskyld, jeg kom lidt sent. Det er da godt, du kan få noget andet at lave, så. Ja. Og så tænker jeg, at du skal have en lille smule mascara på os. Ja. Det åbner virkelig op for øjnene. Ja. Vær så artig. Det har du nogle gange på før, har du ikke? Jo. Så godt. Det er også virkelig flot. Tak. Så bliver du et helt nyt menneske. Ja. Det må man da sige. Altså, hvad laver du? Jeg ved det ikke, okay? Jeg blev fanget. Men det er også flot. Tak. Jeg skal virkelig ud og have en iskaffe, når det her er færdigt. Det kan jeg godt sige det. Det kunne være, at du skulle gå lidt mere make-up. Altså, du er også virkelig flot uden, men... Tak. Jeg er aldrig til at kunne ligge til sådan det her. Jeg har fundet sådan en vildt cute Instagram om en hund, der hedder Pelle Nugget. Pelle Nugget? Ja, den er fucking cute. Må jeg se? Mm-hmm. No! Nej, hvor er den nuttet. Gud, hvor er den? Det er jo bare sådan en lille pelsbold. Den er så sød. No! No! Nej, hvor er den kær. Hvordan gik det egentlig i dag? Var det Headspace? Eller i går? Ja, det gik fint nok. Hun var sød, hende jeg snakkede med. Hvad er psykologen sød? Hun er ikke psykolog. Nej. Hun er bare sådan en, man kan snakke med. Okay. Men hun var ret sød. Men altså, det er jo bare ret tungt at skulle sidde og snakke om, hvordan man har det. Mm. Hvad snakkede I om? Jeg har læbestift på den her. Hun sagde, at hun troede, at det var angst. Men de må ikke diagnostisere der end. Mm-hmm. Så det var bare sådan en teori. Og så sagde hun, at jeg skulle sådan trække mig fra det, der stressede mig. Okay. Hallo. Hvorfor bliver du sådan helt stille om... Fordi hun sagde, at jeg skulle fjerne mig fra dig.
Hvorfor? Fordi at meget af angsten nok kommer fra, at jeg er bange for at miste dig. Og fordi jeg er bange for, at du pludselig er væk. Altså, hvad er det, hun snakker om? Det er derfor, jeg skal være tæt på dig. Men hun synes, du modsatte. Og hvad synes du? Jeg vil jo bare gerne være tæt på dig. Ja. Jeg har faktisk gjort noget ret vildt. Hvad? Jeg har inviteret mine forældre hjem til mig, Jonas. Wow, seriøst? Nok var det vildt. Hvad fik dig til at gøre det? Jeg troede, du havde planer om at holde det alene. Ja, det havde jeg også. Gør det. Men så gik det op for mig, at grund til, at jeg ikke ville holde med dem, var fordi, at de er virkelig dårlige til at arrangere juleaften. Så det er derfor, de altid stresser. Og så tænkte jeg bare, at jeg kunne arrangere det. Jeg ved ikke, om I overhovedet lytter lige nu. Jo, selvfølgelig. Så det jeg, bare, jeg kunne bare arrangere det, og så ja. Får de heller ikke en dårlig aften. Hvor er det sødt. Og så kunne jeg lave julemad. Kan du finde ud at lave julemad? Ja. Det har jeg da gjort, siden jeg var lille. Det er en vildt sejl. Tak. Det er fucking sejl. Tror du, det kommer til at være fint nok? Ja, det tror jeg. Lad os se. Det er sgu da hende der fra radioen. Er det ikke det? Ja. Har ikke, på YouTube, så er der altid sådan nogle videoer af et radioband, der hedder Curlingklub. Det er hende, som græder, når hun hører Dumbo. Hun er fucking sej. Må jeg tage? Men det ligner hun ikke. Jo. Det må hun ikke. Ja, Pokémon Go. Er det titlen sang til Pokémon Go? Hej. Har du fået hjælp eller noget? Det ligner nej, jeg... Stopper lige at lave en... Nå, er det det, det er? Nej, det er det. Nå, det er den. Jo, det er den anden titel. Nej, det er det. Det er, jeg laver en Instagram-story. Vældig, hvad? Er det bare Maria Fantino, du hedder der? Ja, vi ved jo godt, ja. vi har jeres radioprogram, Curlingklub. Ja. Det er vildt fedt. Ja, tak. Jeg synes, det er virkelig hyggeligt. Fedt, du lytter med. Ja, hej. Vi ser hovedsageligt bare de der YouTube-videoer. Jeg tror ikke, der er så mange, der hører radio længere. Men det er virkelig griner, jeg elsker det med Dumbo og... Eller det var selvfølgelig lidt sørgeligt, men det, ja. Det er virkelig sjovt. Fedt. I fandme sjove, ja. Ja. God jul, Pia. Nej, lige måde. Du har da ikke lagt nogen story op. Hvad? Du har ikke lagt nogen story op. Du snakkede om en eller anden story. Hej. Jeg vil bare lige sådan se. Nej. Der er ikke nogen. Nej. Det er meget sjovt egentlig, fordi at det er bare det er lige her, vi finder det, fordi at jeg kan bare huske, for sådan 4 år siden, hvor der var så mange, der stod her og spillede. Ja. Jeg tror, det er sådan noget meget populært pokespot. Pokespot? Eller hedder det Pokestop? Altså, er det Pokémon igen? Jeg spiller ikke Pokémon. Jeg er bare ude det vil ellers tur. Være... Okay. Men det vil bare være... Altså, jeg synes personligt, det ville være fucking sejt, hvis du gav den op for, at piger også godt måtte spille. Ja. Sådan noget som Pokémon Go. Ja, men det må ligesom du gav den op for det der med, at man ikke behøver at gå med BH. Mm. Jamen, man må godt spille Pokémon. Jeg spiller bare ikke Pokémon. Jeg gamer ikke. Det er Sarah Frost. Peter Falstofs ekskæreste, der gør det. Men du går også. Du går også med BH, gør du ikke? Jo, men man kan jo godt både gå med BH og ikke gå med BH. Det er jo ikke det samme. Man kan også. Men altså, man kan også både spille Pokémon Go, men man kan også nogle gange godt... Ja, det var også nogle gange, altså, tænker jeg. Ja, altså, nogle gange det behøver spille. Eller sådan, du står jo vel også op for, at man kan lade være, hvis man ikke har lyst. Men man kan også gøre det, hvis man har lyst. Ja, men nu er Pokémon Go jo ikke det samme som kvinders ret til egen krop. Vel? Har jo, I ikke en eller TikTok-dans, I skal lave? Okay, så Pokémon Go er åbenbart et større tabu for dig. Ja, det er ikke at gå med BH. Det er ikke det samme, men det er jo vigtigt. Eller sådan, det er overhovedet ikke det samme. Nej, men du skal jo have lov. Det er jo et problem, at du ikke tør at stå ved det. Jamen, jeg spiller ikke Pokémon Go. Hvad laver du så? Jeg er ude og gå en tur den 23. december i den her gård. Og du, okay? Så tog du bare lidt billede af træet, eller hvad? Må jeg se billedet af træet? Nej, jeg var i gang med at lave en boomerang. Må jeg se den boomerang? Okay. Nej, det er min egen telefon. Okay, men må jeg så se, om du har behov for dig? Altså ja, hvis det er så vigtigt. Se, det ligner noget det. Du tør ikke stå op for, at du spiller Pokémon Go, men du tør godt stå op for, at du har behov på, eller du ikke har behov på. Altså. Men kan du godt se, at det er jo et problem, hvis ikke... At, altså, jeg sidder også og forestiller mig den shitstorm, du kan få, hvis du offentligt går ud og siger, eller shamer piger, der gamer.
Altså især altså sådan der, dit ansvar som medieperson. Jeg tænker bare sådan... Det der er helt vildt. At hvis folk finder ud af, fint, at du ikke... Fint, jeg spiller Pokémon Go, okay? Jeg er 25 år, og jeg går rundt alene og spiller Pokémon Go. Det er jo ikke fordi... Det er jo ikke, vi synes, det er helt fint, du spiller. Ja. Det er bare trist, at du ikke sådan, er stolt ved det. At du ikke står ved det, ikke? Ja, det er fint. Tak. Ja, okay. God jul, Pia. Tak i lige meget. Og nede ved Little er der et rigtig godt Pokestop. Ja. Det ved jeg godt. Men god jagt. Tak. Ja. Lærlig Pokémon. Tak. Okay. Fedest. Fandme længe siden, jeg har set nogen spille Pokémon. Ja. Det kan være sjovt, hvis det blev en trend igen. Pokémon Go? Jeg har det stadig. Spiller du også Pokémon Go? Lad os se. Der skulle du... Der er en lige der. Vi skal lige ud og fange. Kan vi ikke? Må du se? Ja. Hvordan bor det? Hvad så? Det er bare... Dem der Luna snakker med. Ja. Siger, vi skal ses, fordi jeg stresser hende. Der er Luna? Ja. Og hvad siger de det? Det var da underligt. Ja. Det er altså ikke noget, det er jo ikke. Ja. Jeg synes bare, det er åndssvigt, når jeg går og inspirerer og motiverer folk til at passe på dem selv og deres kroppe, så at jeg sådan en, hvem bliver for hurtigt at være sammen med. Jeg laver den nu. Vi får noget mysteriøst. Den der, det er en mini. Den er sgu da svær. Venner? Ja? Ja. Tænk bare, det der juleønske i morgen. Nå, ja. Jeg havde bare lige tænkt, at vi skulle måske mødes 10 minutter før, så vi lige kunne nå det hele. Og så top 10. Ja, hvorhenne? Ja, det har jeg ikke helt fundet ud. Et sted, hvor man kan se stjernerne. Det ved jeg ikke, hvor. Hvad med henne ved dig? Også ved mine forældre. Nå, på taget? Ja. Jo, der tænker jeg, der er ret god at sige. Det gør vi. Okay, så der 10. Ja. Aftale? Yes. Fedt. Okay. Jeg skal altså hjem og forberede. Ja, selvfølgelig. Vi ses i morgen. Det gør vi. Det gør vi. Hej. Jeg fangede den ikke, forresten. Fangede den ikke? Jo, jeg er i gang med en, men den gider ikke. Nej. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er ret dejligt at være samlet som en gruppe igen. Ja, egentlig. Det er fucking, og jeg savner at være sammen. Ja, men det er også lidt mærkeligt. Eller, ja, jeg kan godt følge det. Så spredt. Ja. Noget af en det tur. Hvad med jul? Er du klar på juleaften i morgen? Ja. Ja, det synes jeg. Nice. Glæder mig. Michael fik lov til at blive. Nej, hvor godt. Ja, virkelig godt. Fandt de ud af det? Ja, jeg ved ikke, hvad der er, men han er der i hvert fald stadigvæk. Han er ikke blevet smidt ud. Ja, så vi skal senere i dag sådan pynte op rigtigt med juletræ og sådan noget. Det plejer vi først at gøre nu. Det er ret hyggeligt. Hyggeligt. Ja. Hvad med jer? Det er lidt kaotisk lige nu. Hvorfor det? Fordi min fætter lige er kommet. Åh. Ja. Shit. Så der er fuld gang inden. Ja, det må man sige. Men udover det har jeg fået købt gaver. Mm. For mine egne penge. Fordi jeg har taget rigtig mange vagter i brasseriet, jo. Okay, sejt. Så jeg skal... Så du har simpelthen... Jamen, jeg har ikke engang skulle tænke på, at jeg ikke har nogen penge. Det er så rart, ja. Hvor er det sejt. Jeg er fandme glad for. Effektivt. Tror du egentlig, at dit juleønske går i opfyldelse? Det er svært at sige. Ved det ikke. Hvad er det? Måske. Finder vi ud af i morgen. Eller nu. Morgen. Vi ses, William. Vi ses. Liv. Helt så vildt. Tak for det. Og i lige måde.